stadigvæk er anholdt, og hvad og om de har relationer til den aktuelle terrortrussel, som hele politiet dog ikke fortæller os om. Men fortæl os, hvordan denne her kontrol rent praktisk foregår dernede, Mikkel. Den foregår til dels med uniformerede betjente, der kontrollerer, som de plejer, som vi nu kender det, og til dels med betjente, der opererer civile, altså i det skjulte.